Kl. 8.44 modtager American Airlines et opkald fra fly nummer 11 fra stewardessen Amy Sweeney, der fortæller, at hun kan se bygninger og vand. Hendes sidste ord er: Gud, vi flyver alt for lavt. Så afbrydes forbindelsen bræt. Turisterne har fløjet passagerflyet direkte ind i nordtårnet i World Trade Center. Flyet har efterladt et stort hul mellem 93 og 97 etage, og en voldsom brand bryder ud. Alle 95 personer ombord på flyet dør øjeblikkeligt, ligesom de, der befinder sig tæt på stedet, hvor flyet rammer tårnet. Samtidig er hundredvis af mennesker fanget i tårnets top, uden mulighed for at undslippe det varme flammehelvede. I de næste timer ser chokerende tilskuere til, mens mellem 100 til 250 mennesker springer i døden fra tårnet. Få minutter efter rapporterer medierne, at et mindre fly har ramt nordtårnet i noget, der formodes at være en ulykke. Endnu har ingen fantasi til at forestille sig, at der er tale om terrorangreb, og at der er tale om et stort passagerfly. Samtidig modtager United Airlines et opkald fra et besætningsmedlem på United Airlines fly nummer 175, som fortæller, at flyet er blevet kapret, og at begge piloter og besætningsmedlem er blevet dræbt. Også en passager, Peter Hansen, kontakter sin far, Lee Hansen, og fortæller om kapringen. Klokken 9, 8 minutter efter hans første opkald, ringer Peter igen til sin far. Han fortæller, at han tror, at flykabrerne har tænkt sig at flyve ind i en bygning, muligvis i Chicago. Men vær ikke bekymret, far. Hvis det sker, vil det gå meget stærkt, siger Peter. Herefter udbryder han: Åh min Gud, og en kvinde skriger i baggrunden, så bliver forbindelsen afbrudt. På landjorden ved myndighederne endnu ikke, at det er fly nummer 11, der har ramt nordtårnet, og luftfartskontrollen forsøger at fortsætte at finde flyet. Først med den anden flykapring erkender luftfartskontrollen, at noget er alvorligt galt og beder om militær assistance. Men præcis hvor galt det står til, har ingen fantasi til at forestille sig. Næsten samtidig kl. 9.28 kaprer 4 mænd det sidste af de 4 fly, United Airlines fly nummer 93. Flyet havde oprindelig afgang cirka samtidig med de andre fly, men var blevet 45 minutter forsinket. Og desuden kaprer terroristerne af uvisse årsager først flyet 45 minutter efter at det lettede. De andre fly blev kapret kort efter afgang. Forsinkelserne bliver fatale for terroristernes planer for passagererne, for besked om kapringerne af de andre fly gennem telefonopkald til deres nære. Og det er uhyggeligt klart, at også deres fly er udset til at fungere som et frygteligt terrorvåben. Derfor kan terroristerne ikke bilde passagererne ind, at de blot skal forholde sig roligt og lande i sikkerhed. Kl. 9.59 kollapser sydtårnet. Ingen er forberedt på, at bygningen vil styrte i grus, og hundredvis af redningsfolk, som arbejder på at hjælpe de mange, der er fanget i tårnet, omkommer sammen med dem. Den kollapsede bygning afgjorde så meget støv og røg, at tilskuere først tror, at en ny eksplosion er fundet sted. Men der stod lægger sig af bygningen, der ikke længere. Øjeblikket efter beordres nordtårnet evakueret. På fly nummer 93 er passagererne blevet enige om at forsøge at løbe terroristerne over enden. Det sidste livstegn for flyet er en radiotransmission, hvor man hører, at terroristerne kæmper for at holde passagererne ud af cockpittet. Da de ikke kan holde dem ude længere, peger de flyets snude direkte mod landjorden. Alle dør øjeblikkeligt, da flyet rammer en mark i Pennsylvania. American Airlines fly nummer 77 var det tredje fly, der blev kapret under terrorangrebet den 11. september 2001. Det ramte Pentagon i Arlington i delstaten Virginia, tæt på USA's hovedstad Washington. Flyet skulle fra Washington Dulles International Airport til Los Angeles International Airport, men blev under flyvningen kapret af 5 islamistiske terrorister. Flykaprerne stormede cockpittet og tvang passagererne til bagenden af flyet. Flykapreren Hani Hanjour, som var trænet som pilot, overtog kontrollen med flyet. Flyet styrter ned i Pentagon kl. 09.37 lokaltid. Alle 64 mennesker ombord på flyet, inklusiv 125 bygninger, blev dræbt. Herunder flykaprerne, snesevis af mennesker var vidner til styrtet, og forskellige nyhedskedler begyndte en indberetning om hændelsen inden for få minutter. Flyet ødelagde et stort område af Pentagon, og der opstod en brand i bygningen. En del af Pentagon kollapsede, og brandfolk måtte bruge mange dage på at få branden slukket. Den ødelagde dele af Pentagon, som blev ombygget i 2002. Den ekstreme konspirationsteori, det hele var løgn. Ingen fly og ingen terrorister var involveret i 9/11. I stedet var angrebet et kæmpe bedrag, nøje iscenesat af den amerikanske regering og CIA. Angrebet skulle ifølge konspirationsteoretikerne sikre, at George Bush
fik en undskyldning for at gå i krig i Mellemøsten og dermed sikre adgang til olie. Konspirationsteoretikerne mener, at bedraget blev gennemført ved, at tårnene og Pentagon blev ramt med missiler kamufleret som fly eller hologrammer. Tårnenes fald sørgede store mængder dynamit placeret på forhånd for. Grunden til, at også bygning 7 i World Trade Center blev sprængt i stykker, var, at CIA-operationen havde haft sit hemmelige hovedkontor her, hvorfra de også havde god udsigt til, at begivenhederne forløb planmæssigt på selve dagen. Bygning 7 måtte falde for at udsætte beviser, også i flystyrtet i Pennsylvania var ifølge konspirationsteorien ren fup, og telefonopkaldene fra de mange passagerer ombord på de kaprede fly var forfalskninger, og de pårørende var svindlere, der arbejdede for CIA. Argumenter og tilbagevisning. Konspirationsteorien bygger blandt andet sine argumenter på, at tårnene ikke ville kunne have styrtet sammen på den måde, de gjorde, hvis det ikke havde været tale om en kontrolleret nedrivning med dynamit. Konspirationsteoretikerne argumenterer også for, at de mange opkald for passagererne på de kaprede fly var teknologisk umuligt på daværende tidspunkt, fordi mobiltelefonerne ikke fungerede og stadig ikke fungerer fra et fly. Konspirationsteorien argumenter er blevet grundigt tilbagevist. Blandt andet har en række ingeniører og andre fagfolk peget på, at en voldsom destabilisering af tårnenes konstruktion til fulde forklarer den måde, tårnene faldt på, og at de fleste telefonopkald fra flyene ikke blev foretaget fra mobiltelefoner, men fra de satellittelefoner, flyene var forsynet med. Kun 2 af opkaldene blev foretaget fra mobiltelefoner, og disse opkald blev gennemført på tidspunkter, hvor flyene fløj meget lavt. Af alle de konspirationsteorier, der findes om 9/11, er en af de mest troværdige nok, at der var bomber i bygningerne. 118 af de brandmænd, der var tilkaldt for at hjælpe, påstår, at der var eksplosioner, som kom fra bomber. En pedel, der arbejdede i bygningen, har udtalt, at der var bomber, der gik af, før at flyet overhovedet ramte. Da flyene ramte, fløj det ind i bygningen, hvor tippen kan ses komme ud af den anden side, men senere hen har man ikke kunne finde udgangshullet. Det bygningshold, der byggede tårnene, har senere sagt, at sådan et fly ikke ville kunne få bygningen til at falde sammen. Men hvorfor faldt det så sammen? NIST, som står for National Institute of Standards and Technology, havde opgaven at finde ud af det. Deres konklusion var, at stålet, som bygningerne var bygget af, blev svækket af de enormt varme kontorbranden, derfor kunne den ellers stærke konstruktion falde sammen. Det kunne man måske have fundet ud af, hvis ikke ASCE, som står for American Society of Civil Engineers, havde skaffet sig af med ruinerne og sendt dem til Kina for at blive genbrugt. De slap af med bevismateriale, der måske kunne have givet os et uddybende svar. Heldigvis har flere eksperter undersøgt det uofficielt. De er kommet frem til, at kontorbrændene på ingen måde kunne have forårsaget, at bygningerne faldt. Der var simpelthen ikke nok varme til, at de kunne have smeltet de store stålbjælker, konstruktionen bestod af. Man har dog fundet pulveriseret beton smeltet sammen med stål. Hvis ikke brændene var varme nok, hvad kunne det så have været? I de klumper af stål og beton, har man fundet termit, som gør branden voldsommere. Men det stof findes ikke i sådan nogle bygninger, de skulle have været blevet anbragt af mennesker. Kunne brændene så have været skyld i faldet? Nej, for at bygningen skulle have faldet så perfekt, ville alle fundamentets bjælker blevet kappet over. Men ifølge NIST var kun én bjælke beskadiget. Den næste mulighed kunne være at kontrollere sprængning. Ikke nok med at øjenvidner har hørt bomber i bygningerne, er det også fysisk umuligt, at de kunne falde så hurtigt, hvis det bare var brænde. På de videoer, der findes af kollapset, kan man tydeligt se, at der kommer støv ud fra hver etage, som om de bliver skuddet. En professor i fysik fra Danmark har sagt, at det rent fysisk set kun kunne have været den øverste del af bygningerne, der kunne have faldet sammen på grund af brændene. Tårnene var stabile nedenunder, hvor flyet ramte. Kun den øverste del blev beskadiget, og det ville derfor være naturligt, at den øverste del faldt ned på den stabile del, at det ville være det. Den energi, der kom af faldet, slap op efter det første stykke faldt. Energien til at resten kunne falde var ikke tilstedeværende. Den skulle have blevet tilført. Et par måneder før 9/11 blev elevatorerne restaureret, så flere etager blev aflukket. Måske kunne professionelle have anbragt bomber der. I støvet, der var tilbage, har man fundet små rødgrøde flager, som bruges i eksplosiver. Lang tid efter angrebene har man fundet fragmenter af menneskelige efterladenskaber. En brand kan ikke forårsage det. Delene vil selvfølgelig ikke være
havde været intakte selv for brænde, men brænde skyder ikke knogler op på toppen af skyskrabere. Det er bare en af de mange ting, der kan virke mistænkeligt ved 9/11. Hvis det nu var kontrolleret sprængning, hvem ville så være interesseret i det? Angiveligt var det terrorister fra Al-Qaida, der fløj ind i tårnene på grund af det muslimske had til Vesten. Men kunne det have været andre? Nogle mener, at det var den amerikanske regering selv. For mange lyder det helt tosset, men det kunne give mening. USA er kendt for at synes, at de er de største og bedste i verden. Måske skabte de krigen mod terror for at vinde og være de gode. I deres øjne skulle nogle af borgerne måske dø på tragisk vis, før at det ville være retfærdigt at gå i krig. Den modsatte part skulle lave det første træk, så USA fra starten var de gode. Man har næsten ikke hørt regeringen tale om 9/11, men da den daværende præsident George Bush udtalte sig om angrebet, stak han næsten ordet konspiration ud. Før han fik rettet sig selv. Der gik også flere år, før der kom en officiel rapport fra NIST. De sprang dog selv vigtige emner over, som at brændene jo slet ikke var varme nok, og at de ikke havde ledt efter eksplosiver i bygningerne. Sådan som kollapset så ud, ville det være en af de første ting, man ville kigge efter. Hvorfor dog gøre det? Familier til ofrene søger stadig svar, og de vil have et ordentligt svar fra deres regering. Har de noget at gøre med det?